Ring det er fordi du har så eventyrligt meget det her ubrug. Er det andet? Ja, fordi du ikke har et særligt stort areal, hvor at vi ligesom kan have sammenhængende naturområder. Okay. Altså, fordi det kan godt være lidt grønt og så videre, men det her det er jo ikke et sted for dyr. Altså, de bliver landbrug. Klaret, eller de bliver små. Thank you.
Det er fedt.